Det er sindssygt. Jeg ved ikke, det. Vi er ved at blive nogle store folk i branchen. Vi er 41.000. Så er vi på bryllupsmesse i Forum i dag. Og hvorfor er vi det, tænker du? Der er rigtig mange folk, der skal giftes, som skal bruge et lækkert sted at købe deres jakkesæt. Det er selvfølgelig hos os. I den her vlog, der får du både lidt business insider, sådan at hvorfor vi er her og sådan nogle ting. Og også til at se undertegnet selv og min kollega Hans, der står herovre. Han kommer også til at gå catwalk. Så får du virkelig set os shine. Er vi klar, boys? Ja, generelt set, det gik jo fucking godt i går. Vi lukkede omkring 50 bookinger. Og det, vi har lidt potentiale i dag, det er at fange lidt flere gæster, som lidt længere ude. Forstanden af. Der er jo mange, der fik lov at gå forbi, og dem skal vi være lidt bedre til lige at sige hej hej, har du styr på bryllupsjakke? Jeg tænker, vi minimum altid skal være tre mamster. Ja, vi skal sgu bare muske på og høvle ind. Ja, skal vi lige have en håndbold? Det er også VM i håndbold, jeg tager. Der er ikke VM. Nå, okay. Ja, hvad er det til? Okay, vent. Okay, hvor er vi for? Kom! Jeg giver Kevin noget ros. Det må du gerne få mod på kameraet. Så ser jeg ud, som om jeg er en god del. Men så fik jeg det på kameraet, så det skal på opgøres. Så Kevin altså i gang her. Første gæst, han snakker med. Første booking er landet. Jeg er fandme lige. Vi skal lige have chili champagne. Det kører bare. Holdet er brandvarme. Ja. Altså, sådan jeg kæder med den kamera. Det er helt med. Julien har jo hen over de seneste par år virkelig stukket af. Så Julien har eksisteret i mere end 10 år. Men de seneste 2-3 år, der er det virkelig begyndt at stikke af. Og en af de måder, man faktisk kan se det på, det er ved vores standernede. Den fylder jo halvdelen af Forum på efterhånden. Og det har ikke været billigt, skulle jeg helst sige. Den her stand, den har vi brugt mere end 40.000 nu for at køre perfekt. Det er en god investering. Der er rigtig mange, der vil gerne prøve at snakke med os. Det er en sand fornøjelse. Er vi kan den? Nå. Det er for dumt at se. Det er en nice op. Der som allermest af deres forskellige drinks. Altså i dag er der ikke klar astronauten, der er slået. Skal vi lige smage astronauten? Selvfølgelig. Det er det, jeg står og fisker af. Kunne man få lidt at drikke? Skål. For kongen. Hvad er dommen? Den smager faktisk voldt godt. Jeg skal lige smage rum. Den er virkelig god. Det er jo sindssygt vigtigt, at man holder sig i gang, og at drengene, vores medarbejdere, vores kollegaer og ejerne, at de bare giver den maks gas. Så vi kan se, at de er meget fortravlet. Rundt og meget, hvis jeg klipper sig ud, hva'? Vi er på jagt, skal vi på jagt efter Casino Crowd i dag. Ej, det kommer rundt her. Åh oh, nej, åh oh, nej, så nej. Vi har fundet dem. Nu skal vi til Las Vegas. Hvor er det? Er det sådan, vi kan coache dem? Selvfølgelig. Fedt. Vi bygger et new tale, og ja. Så ser vi, om går herinde. Det er lige, vi har jo fået kong Frederik den 10. Ja. Det kunne godt være, at man i hans ære, udover skulle skåle for ham, skåle for kong Frederik, så også kunne ligge lidt net på at kunne gøre. Så er det til, at du ender med. Det er så gældende. Ja. Kan det være noget ind? Jo. Helt godt, jeg er held i kærlighed, så. Ja. Alright, det var simpelthen det fra bryllupsmessen i Forum 2024. Det har været en fantastisk messe. Der har simpelthen været så mange folk fra fire stande. Nu begynder vi så småt at pakke ned. Og jeg tror, vi har fået booket på hele Sjælland, og faktisk også nogle steder til Odense og Jylland. Der har vi booket over 100 gæster ind til forretningen. Så det må altså siges at have været en sand succes. Og med det, så vil jeg sige skål for kong Christian. Nej, kong Frederik. Skål.